Kære venner, hej igen. Det her, jeg kan mærke, det her afsnit her, det bliver sådan lidt en bitching, men det er okay, for det er november. Det er blevet lidt mørkere udenfor, bladene er i hvert fald træerne, og jeg har fået det ledeste mush, så det er okay. Det jeg sidder og arbejder med lige nu, det er sgu lidt kedeligt, men det skal gøres, og det kommer til at have en indflydelse, så sådan er det. Arbejder med at lave nogle promotion papirer til og promotion CD'er, fordi der er åbenbart stadig nogen, der bruger at sætte romdrev i deres computer. Fordi at vi i slutningen af november skal holde et stort event for nogle af de professionelle racere og nogle af vores kontakter inden for presseverdenen. Og så skal de se nogle af de motorcykeludstyr, som der kommer på banen til næste år, og får lov til at prøve det før alle andre. Og forhåbentlig så nogle af de her ting, jeg sidder og roder med, skal gøre det spændende for dem og putte vores ting i deres blade og gøre det nemt, så at vi bare får en total masse promotion. Det håber vi. Så har jeg siddet og arbejdet med sådan noget her, kataloger, rettet produktnumre og priser og stavefejl, og ja, så min chef han siger jo, at det er uhyre vigtigt, og det er det også. Men jeg synes det er vigtigt at huske på, hvad det er for nogle kompetencer vi forskellige i firmaet har, og nu har jeg fået den her, og det er nok fordi at jeg sidder og arbejder gratis, at det er en af mine poster, men jeg får ikke så meget tid til at lave alle de kreative ting, som jeg gerne vil have gjort, og det synes jeg både er synd for arbejdet og træls for mig, fordi det er ikke det, jeg mest har lyst til at sidde og arbejde med. Men igen, det er vigtigt, nogen skal gøre det, og der er ikke nok i huset til, at der er nogen andre, der kan sætte tid af til det. Så har vi været meget ude i vores lager og ryddet op. Der har gået cirka 2 personer en hel uge og ryddet op, fordi at nogen har glemt at holde styr på sagerne fra starten af. Så et godt råd til alle, hvis I starter en ny afdeling, eller hvis I starter en ny virksomhed, husk at have styr på tingene, husk at lave nogle lister og nogle måder at organisere tingene på, så I ikke skal gøre det senere hen og spilde tiden på det, fordi det kan blive utroligt dyrt. Der bliver både brugt, sat penge af direkte til, at I skal gå derud, men den tid kunne I have brugt på at tjene pengene et andet sted. Så er jeg begyndt at kigge efter et sted at skrive min afsluttende opgave. Enten inden for sociale medier, som jeg synes er super spændende, eller inden for forretningsudvikling på... Jamen det kunne sådan set være på mange forskellige områder. Jeg har snakket rigtig meget med Christoffer herovre fra Amino, om det her med at lave egen virksomhed. Og det synes jeg kunne være super, super spændende, men der er ikke noget, jeg brænder for helt vildt lige nu. Så indtil videre tør jeg ikke lige at hoppe ud i noget, jeg ikke ved, hvad er. Men er der nogen af jer derude, som har en idé til, hvor jeg kunne skrive noget spændende, hvor jeg kunne være med til at bidrage en virksomhed eller et projekt eller et eller andet, så giv endelig lyd. Jeg putter min e-mail ned under her til skolemailen 80450@hh.au.dk. Ja, det er sådan, hvad vi har lavet indtil videre, og så her i weekenden, så skal vi til julefrokost, og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Vi tager sgu til Las Vegas, 2 overnatninger på hotel, og vi skal ud og se noget af det her Endurocross, som vi er med til at sponsorere, og jeg skal ud og interviewe nogle af vores kørere, og
tage en masse billeder og bare fyre den af. Så det bliver rigtig, rigtig fedt. Afslutter weekenden med en tur i helikopter hen over Grand Canyon, så der skal nok komme noget fedt at se inde på Facebook til jer, der har liket der. Så til vi ses igen, kan I hygge jer. Hej.